Cyklus Perm er et kulturudvekslingsprojekt og et kunstprojekt, som også laver en udveksling mellem forskellige kunstarter. Det hedder Cyklus Perm, fordi at det bliver optaget ude ved Uralbjergene i Rusland. Dette projekt er en kulturudveksling på den måde, at jeg som dansk kunstner kommer med mine øjne og ser på en kunstskat, de 7 træskulpturer, som jeg har valgt at sætte fokus på. Jeg arbejder sammen med 6 solodansere fra Perm-balletten og går ind i samarbejde med dem og fortolker 7 nedslag i bibelhistorien. Grunden til, at jeg har valgt at arbejde med 6 solodansere fra Perm-balletten, er, at man siger, at en skulptur er dans i sten. Og sammen med danserne vækker vi fortællingen, der ligger indlejret i skulpturen til live. Igennem den koreografi, vi laver, og igennem den fortolkning, jeg så laver i min viderebearbejdelse af collageværker og kunstvideoer, laver vi en fortolkning af det, vi finder ved at se på den skulptursamling. Som kunstner er jeg meget interesseret i at arbejde med krop og bevægelse, fordi at jeg finder, at dansen har sit eget sprog. Har et meget subtilt sprog, et følelsernes sprog, om man vil. Og det finder jeg meget egnet til at hive sådan nogle skjulte historier frem af skulpturen. Cyklus Perm består af 3 dele. Stilværker i form af fotografiske collager, videoværker og et korværk i 7 satser. 1 sats til hver af de 7 stilværker. For at indfange beskuerens opmærksomhed, for at give beskueren en immersiv oplevelse, arbejder jeg både med stillbilledet for øjnene, med korværket for ørerne og med videoværket, som både er for øjnene, men også for at lave en kropslig fornemmelse for, hvad er det, denne her fortælling den handler om. Grunden til, at det hedder Cyklus Perm, er fordi, at jeg tager træskulpturen og åbner op igennem balletten, fotograferer den, skaber den ind i et stilværk og et videoværk, og Igor Mashukov han skaber et korværk, som så bliver præsenteret for beskueren, og dermed giver en ny måde at se skulpturen på. Og cyklusen er dermed skabt, og beskueren kan gå ind og måske finde en 3. måde at opleve skulpturen med på, fordi at man får noget inspiration til at se verden på nye måder. Det jeg ønsker ved at arbejde med en spejling af den skulptursamling og det samarbejde med balletten, det er at
at give beskueren en anden indgang til Bibelen, en anden forståelse af skulptursamlingen. Og det jeg ønsker, at beskueren skal opleve, når han ser værket, er en eller anden form for Guds nærvær i fortællingen. Det vil i hvert fald være den ultimative måde for mig at lykkes med det her projekt. Dette projekt adskiller sig fra andre projekter, jeg har lavet på den måde, at jeg arbejder med en anden kultur. Altså bare sådan noget helt banalt som sproget, der er også afstanden, der er kulturen, der er mange ting, som jeg skal adoptere ind i min proces. Samtidig så går jeg også ind og arbejder direkte med at fortolke frelsesberetningen fra Bibelen, og skal på den måde gå ind og koreografere 7 nedslag i den fortælling i samarbejde med balletdanserne. Jeg er ikke længere fluen på væggen. Jeg er både den, der skaber koreografi, og som filmer og fotograferer koreografien, og som sidenhen tager det videre ind i mine collageværker og videokunst. Dette projekt er blevet til i kraft af Galina Simonova, som er kulturattaché på den danske ambassade i Moskva. Hun har skabt forbindelserne ud til Perm. Hun har stået for at finde locations og alt det praktiske, der skal til for, at jeg kan tage ud så langt væk hjemmefra og lave et kunstprojekt med balletdansere, med skulptursamlinger, med hele settingen, som er forholdsvis kompliceret. Mødet med Perm har været ganske særligt for mig. Jeg har oplevet en finkulturel by. Jeg har oplevet et hjertevarmt folk, som har inviteret mig ind til både at spise og til forestillinger og inviteret mig ind til et kunstnerisk samarbejde, som er helt unikt for mig. Projektet bliver vist første gang til maj 2017. Det sker i Perm i Rusland, og siden bliver det vist andre steder i verden på en turné.